Tag dine cykelkammerater med på en fantastisk cykelrejse med Ørslev. Ørslev arrangerer cykelrejser til forskellige flotte steder i Europa, blandt andet i Harzen og til det legendariske bjerg Alpe d'Huez. Ørslev er specialiseret i cykelrejser for grupper og arrangerer også gerne jeres helt egen grupperejse eller firmatur på cykel, uanset om du ønsker, at vi står for det hele eller kun får transport af ryttere og cykler. Vores specielt byggede cykeltrailer har plads til 40 cykler, og bussen er med på hele turen.